Hovedbestyrelsens primære opgaver er, at vi skal udvikle DOK. Det gør vi ved at opfylde årsmødets beslutninger og forventninger. Udover det står vi også for den daglige drift på sekretariatet og at vælge årstjenere. Hovedbestyrelsen bliver valgt ved årsmøde. Alle kan stille op, så frem man er medlem af DOK og over 16 år. I hovedbestyrelsen afholder vi 11 møder om året, hvor 3 af dem er hele weekender. På vores weekendmøder bestræber vi os på at komme rundt forskellige steder i Danmark, så vi samtidig kan møde menighederne. Udover møderne påtager vi os ansvar og opgaver af forskellige karakter. Derfor bruger vi ofte en aften om ugen på hovedbestyrelsesarbejde. Hvis et hovedbestyrelsesmedlem ikke har mulighed for at være fysisk til stede, kan deltagelsen til et møde ske over Skype. Det, man får ud af at sidde i hovedbestyrelsen, er at lære at kunne argumentere for sine meninger og holdninger til forskellige situationer og valg. Da man er 8 mennesker, der mødes tit, får man et rigtig tæt fællesskab og venskab, og man lærer at samarbejde med mange mennesker.